Jeg vil nu vise, hvordan jeg laver farvetilsætninger her i Majken pilleæsken. Jeg har lige sat plastlåget i, eller indersiden af pilleæsken, for at vise, hvordan det ser ud. Men når jeg hækler, så har jeg ikke plastlåget i. Så det tager ud. Jeg synes, jeg er kommet til nu, hvor jeg vil sætte en farve til. Jeg hækler rundt i fastmasker og er klar til, måske en der. Sådan. Jeg har bestemt mig for en rød. Jeg har en lille rest garn. En bordeaux-rød. Jeg sætter den egentlig bare til helt løst. I de her farvetilsætninger, der hækler jeg med dobbeltgarn. Normalt hækler jeg kun med én farve. Nu må jeg lige ind i kameraet igen. Så her er, jeg har lavet et stik. Se, så hæfter jeg med det samme. Jeg tager den løse ende her, som jeg lige har sat til. Og den lægger jeg inde under de andre fastmasker. Nu hækler jeg i dobbeltgarn med en løs ende liggende for at hæfte den. Og det gør jeg 4 gange. 1. 2. Den ligger der stadigvæk. 3. 3. Nu kommer den ind igen. Og 4. Se, når jeg normalt hækler, så vil jeg sætte fingeren der, men så kan man jo ikke se noget. Så jeg prøver lige at ændre min teknik. Sådan. Godt. Så er den hæftet. Jeg synes, den skal være lidt længere, så jeg hæfter lige et par fastmasker mere med dobbeltgarn. Så er garnresten også ved at være. Er det nok? Jo. Det er fint. En til. Er der nok til det? Jeg ved ikke. Jo, det er fint. Det er så fint. Man kan se, at den har været sat sammen med noget andet. Så er det nok. Så fortsætter jeg i grundfarven. Og jeg lader den enden, den lader jeg igen, hæfter den ved at lade den løbe ind og under, så jeg ligesom hækler den fast 4 gange, hvis der er 4 gange til. Se. Ind under, sådan. Og 4. Ja, slut. Det passer jo lige med længden. Og så hækler jeg videre i grundfarven med enkeltråd. Så har jeg fået lavet en lille dobbelt farvetilsætning. Sådan. Lige ud. Godt. Så har jeg fået lavet en lille farvetilsætning her. Resterne herinde, enderne, dem klipper vi bare af. De er hæftet jo, så ud med dem. Og så har vi en lille farvetilsætning. Der kommer der en rød i. Herovre har jeg noget. Der har jeg taget lidt forskellige farvede garn, som er sådan forskellige spil i. Og det er jo hvad jeg har af garnrester. De skal ikke være så lange, sådan en halv meter, 40 cm eller sådan.